Og så var jeg lidt øh, poptøs, og så var jeg lidt stræber, og så var jeg lidt ligeglad med skolen, og så var jeg lidt sådan, fuck mine forældre, og så var jeg lidt sådan, jeg elsker mine forældre, jeg kan ikke undvære dem. Øh, og så kom jeg på universitetet, og der tror jeg, at rejsen begyndte med sådan at finde ud af, hvem er det, jeg er. Ja. Men jeg gik på universitetet, fordi min far havde forventninger til, at skulle gå på universitetet. Jeg blev ved med at stræbe efter gode karakterer, for det var mine klassekammerater eller mine studiekammerater enige om, at det skulle jeg i hvert fald have, fordi jeg var dygtig. Så måtte jeg jo lige løbe stærkere, ikke? fordi mm -hmm. så skulle jeg så også få de karakterer, de forventede, jeg ville få. Det er få. klart, det er klart. Jeg søgte radiojobbet altså for min egen skyld, men lige så snart jeg fik det, så var der jo altså 100.000 vis af lyttere, mm -hmm. hvis forventninger, jeg kunne begynde at øve mig Præcis. At indfri. Præcis. Så jeg er i tvivl om det der med, om, om mit selvværd overhovedet har været påvirket undervejs. Okay, så hvis der sidder en pige derude, der var, hvor du var, hvad var dit råd så være til hende?